Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kær os med på et nyt eventyr i Kærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad kan vi bruge det til her og nu? Velkommen til Kunstkalenderen. Nu bryder jeg mig ikke om absolutter, men alt, eller stort set alt, indeholder jo nogle referencer til den tid, det er skabt i. Det her værk er fra 1775. Hvad var det for en tid? Det var en meget nysgerrig tid. Alt skulle opdages. I 1700-tallet ville man gerne have svar på alting. Her er det så encyklopædi eller begrundet ordbog over videnskaber, kunst og fag, som udkom i 1751. Og på British Museum har man oplysningssalen. Det er det gamle kongens bibliotek, som er omdannet til The Enlightenment Hall, hvor man får en fornemmelse af alt, hvad der blev samlet i tiden. Fordi det var også et ønske om at forstå sammenhængen. Og man samlede til bunke, gjorde man. Her har man jo store dele af Parthenonfrisen fra Akropolis, og det har jo så i vor tid afstedkommet en diskussion om, hvorvidt at den slags ting skal leveres tilbage. Men i vores optik, så er det jo et udtryk for, hvordan tiden var. Man samlede til bunke på mange forskellige måder. Det her var en af måderne. En anden, det var opdagelsesrejsende. James Cook var virkelig en markant opdagelsesrejsende i tiden, og her har vi en oversigt over de tre rejser, han når at foretage, inden han bliver slået ihjel. Men det viser jo et ønske om at forstå sammenhængen i verden, passager osv. Indadtil var det også et ønske om at forstå, hvordan vi virker. En filosof som John Locke pegede lidt på, at når vi bliver født, så er vi ligesom et blankt stykke papir, og det er de erfaringer, vi gør os, som er med til at skabe vores forståelsesramme. En anden filosof, der får stor betydning i tiden, er David Hume, som peger på et samfund, hvis det skal fungere, så skal alle samfundslag have det godt. Peger på, at empiri, altså det undersøgende element, er meget vigtigt, hvis vi skal forstå noget. Og så peger han også på, at tro er tro og ikke eksakt videnskab. En filosof, som kommer til at rumme tiden og forstå betydning efterfølgende, er Immanuel Kant. Han udgiver i 1781 kritik af den rene fornuft, hvor han blandt andet siger, at det ikke er alt, vi kan regne os frem til ved hjælp af fornuften. Vi er nok nødt til at finde en balance mellem det, der skal undersøges. Vi skal altså have nogle erfaringer, og så kan vi bruge fornuften. Men begge dele skal være i brug. Hvis vi kigger herhjemme, var det også en meget tumultarisk tid. Abildgaard tager til Rom i 1772. Samme år bliver Struensee arresteret. Han var kongens livlæge og rådgiver, og kongen, Christian den 7., var noget udfordret, så mange mener, at det var Struensee, der havde den reelle magt. Han får i hvert fald muligheden for at præge meget af styrets arbejde, og kom med en række forslag, som er meget reformvenlige og i tidens ånd, blandt andet at lette noget på trykkefriheden, på ytringsfriheden. Der sker så det, han bliver arresteret, og det kan dels være, fordi at man har været lidt uenig med hans måde at føre landets politik, men højst sandsynligt en blanding af det, og at han havde en affære med dronningen, Caroline Mathilde. Her ser vi en noget senere skitse af Wilhelm Marstrand, der viser kærligheden. Så den her kombi af, at han måske var den, der reelt lavede landets politik, og var kæreste med kongens kone, ja, der opstod en modreaktion. Den modsatte koalition med blandt andet enkedronningen fra den tidligere konge, arveprinsen og andre, fik simpelthen kongen til at underskrive arrestationen af Struensee, og han bliver henrettet i april 1772. I stedet for Struensee kommer der så en anden person til at hive i trådene, en Ove Høegh Guldberg, og han indfører blandt andet indfødsretten i 1776, som gør, at ingen udlændinge må bestride et offentligt erhverv i Danmark. Det er jo noget af en stramning, kan man sige. Der er virkelig nogle nationale tendenser, der er i spil. Og tiden er indfanget af Marie Jeanne, som var en god veninde af Abildgaard i den her tegning. Hun kalder den fundne figur i Skandinaviens ruiner. Hun mener simpelthen ikke, at dansk politik i den her periode
er virkelig godt. Men hun skildrer nogle fundne figurer, og her på frontrækken, der skildrer hun, det er Abildgaard, det er maleren Jens Juel, det er Clemens, som jo er gode venner med Abildgaard og Kobberstikker, og så er det hende selv der. Kigger man så herop, så er det kronprinsen. Kronprinsen laver et statskup i 1784. Så Ove Høegh Guldberg, som tog magten i 72, er ude af sagaen. Her har vi en kritiker, der skildrer lidt som et æsel med en maske på. Kronprinsens livlæge. Vi har Johan Bülow, der holder sig for hovedet. Vi har Christian den 7. Vi har arveprins Frederik her. Vi har Juliane Marie, enkedronningen. Vi har Caroline Mathilde, som jo bliver kæreste med Struensee, som bliver landsforvist og dør ganske kort tid efter i celle. Og her har vi Struensee og en af dem, som blev dømt medskyldige, nemlig Brandt, som så også bliver henrettet. Det er en periode, hvor man har store forhåbninger til forandringer. Og det kan man mærke op til den franske revolution. Den franske revolution kommer, og man kan så mærke, at en del af de gode tanker med at fordele magten lidt bedre, ikke helt stemmer overens med den virkelighed, der så sker. Det her, det er så fra en af de mange henrettelser, som kommer i kølvandet af den franske revolution. Og Abildgaard skildrer også den her tid som ønsket om frihed, lighed og broderskab. Her ser vi relativ frihed, her ser vi relativ lighed, og her ser vi en lidt brutal form for broderskab. Perioden indeholder rigtig meget håb, nogle positive tanker, men er også utrolig brutal og tumultarisk. Men der er jo altid noget, der er aldrig ingenting.